Velkommen til Morgen i Amerika. Vi skal kigge tilbage på en hæsblæsende, endnu en hæsblæsende uge i amerikansk politik, og også fremad mod, hvad der kommer til at ske i den kommende uge, og gøre status over nogle ret interessante ting. Anders Agner, vi skal nå lidt vidt omkring i den her omgang. Vi skal snakke om den mur, der stadigvæk ikke er der, men den mur, der stadigvæk er imellem de to fløje på amerikansk politik. Det var meget elegant, ikke? Det var en elegant omgang, ja. Det må jeg sige. Der kom jo ikke noget, der kom ikke nogen løsning på the government shutdown på den måde, at Trump fik den mur, han gerne ville have. Men der kom en løsning på government shutdown. Man har fået en midlertidig løsning, Anders Agner, frem til den 15. februar. 15. februar, ja. Kan du lige først forklare, hvad er det så for en midlertidig løsning, man har fået? Jamen, det lidt groteske er, at det er præcis den samme løsning, som man kunne have fået, hvis man havde landet aftalen som planlagt der omkring den 20. og 21. december. Der er ingen ændringer. Altså, der er ikke en dollar. Mm. Ikke en eneste dollar. Heller ikke den ene dollar, Nancy Pelosi ellers havde lovet, Trump kunne få til muren. Der er ingenting. Det er det præcist fuldstændig det samme, som vi havde talt om i slutningen af sådan afslutningen på 2018. Det er den deal, som der nu er landet her. Efter 35 dage shutdown har man så nu sagt, så må vi hellere åbne igen. Der er ikke så frygtelig mange nuancer. Det her, det er et dundrende nederlag for Donald Trump. Der er ingen grund til at prøve at sugarcoat det. Det er simpelthen en katastrofe for ham, det her. Han har prøvet at spille højt spil. Han har prøvet, selvom han kunne lægge arm med Nancy Pelosi og Chuck Schumer, og han har tabt. Mm. Og han har ikke fået en eneste indrømmelse ud af de her 35 dages shutdown. Det vil sige, at en skrækkelig masse mennesker er blevet berørt af det her shutdown. En masse mennesker har haft 35 dages kvaler med køb mad, køb benzin, alle de almindelige ting, som får en hverdag til at hænge sammen for en amerikansk familie, for ingen verdensnytte. Ja. Og Trump har ingenting vundet. Han har kun tabt. Og nu har han så givet sig. Nu har han så accepteret, at man laver den her aftale om, at man genåbner regeringen indtil den 15. februar. Hvis så ikke der er lavet en aftale, siger han, jamen så er det så, at han jo så må lukke regeringen en gang til. Mm. Og så må man så overveje derfra, om man vil lave den her national emergency, altså hvor han så kan gå udenom kongressen og bruge de præsidentielle beføjelser til så at sige, at han påberåber sig at beskytte nationen. Jeg har svært ved at se, sådan vil jeg sige det, jeg har svært ved at se, at der kommer til at ske noget som helst frem til den 15. februar. Hvorfor? Jamen fordi demokraterne har en fest lige nu. Altså Chuck Schumer og Nancy Pelosi har jo banket ham. Mm. Og det vil sige, at der er ingen grund til, at de skulle give sig. Deres base elsker, at de har trynet ham. Der er ingen grund til at komme ham i møde. Altså, man siger, jo, de har selvfølgelig en interesse i forhold til, at de også gerne vil beskytte den almindelige amerikaner, som eventuelt vil blive ramt af et shutdown en gang til. Men hvis man virkelig skal være kynisk og kigge med det større magtpolitiske sådan, overblik, jamen, så er der altså tale om, at det så en gang til vil ramme Trump, fordi så vil være det samme, der sker en gang til. Hvorfor er det, vi lukker? Jamen, det gør vi, fordi præsidenten vil have en mur, og det vil vi andre ikke hjælpe ham med. Det er derfor, du ikke får din løn. Det er nogenlunde kogt ned til det. Man kan sige, overordnet set, hvis du ser på den her konflikt, og hvordan det kan blive ved med at gå så galt for Trump, som det gør i den her håndtering, så kan man sige, det der var hans største styrke som kandidat, er nu så sikkert også blevet hans største svaghed som præsident. Hans uden sammenligning største styrke som kandidat, det var, at han kunne sige, at han ikke var politiker. Han ikke var sovset ind i alt det der Washington, alt det som amerikanerne var træt af, det var han ikke en del af. Det var en kæmpe styrke for ham. Til gengæld er det hans uden sammenligning største svaghed nu som præsident, at han ikke kender spillet. Han er ikke i nærheden af at kunne spillet på samme måde som hverken Chuck Schumer eller Nancy Pelosi kan det. Det er bare interessant at tage med her, fordi han har tydeligvis troet, at han bare kunne bruge de her sædvanlige bølletricks og puse lidt op og se, om han kunne intimidere sig til det, han gerne vil. Det lader sig bare ikke gøre, når dine to modstandere hedder Nancy Pelosi og Chuck Schumer. Og det er det, der er det spændende nu, fordi hvis nu han gjorde sig lidt mere i nuancer,
den gode præsident Trump, jamen så er min påstand også, at det i hvert fald godt kunne lykkes for ham at lave en eller anden form for kompromis omkring noget ydre grænsebevogtning, grænsesikkerhed i det hele taget, med både Schumer og Pelosi. Ikke en mur, men en eller anden form for kompromis, hvor man dermed får sat fokus på emnet. Det har de også sagt. Det vil de gerne være med til. De vil bare ikke være med til at bygge nogen mur. Og man kan sige, det er jo så lige igen der, hvor nuancen er vigtig, fordi hvis nu Trump han havde brugt noget af sin tid på at præparere pisten, således at når han skulle ned af den, så behøvede det ikke være altså i noget, der mindede om fuld smadre, men at man sådan lidt bedre kunne komme ned i ro og fred, fordi hans vælger lige nu står lidt og tænker, det var da ikke helt det, der var det, du lovede. Det var ikke det, vi har stået og råbt til alle de her rallies. Men Anders, har man oplevet, at basen har været i oprør over det her? Altså, der er nogle senatorer, som begynder at bakke ud af ham, fra ham omkring muren, og måske også nogle i huset? Jeg vil sige, at det måske allermest bemærkelsesværdige, det er at se Ann Coulter, som er en af højrefløjs kommentariatets vigtigste stemmer. Mm. I sin tid, da Trump erklærede sit kandidatur tilbage i sommeren 2015, og alle var sådan lidt, at man troede, det var for sjov. Så det lidt som et reklamestunt, og det var bare Trump, der var ude på at få noget publicity. Mm. På det tidspunkt var Ann Coulter den eneste, der faktisk pegede på, at hun mente, at Trump nok var den, der havde det, der skulle til for at gå hele vejen. At det, hun vurderede faktisk, at han var den, der stod med bedst kort på hånden. Ann Coulter har samtidig også skrevet en bog, der hedder In Trump We Trust. Ann Coulter er ikke begejstret over måden, Trump har landet situationen her i de sidste par dage. Har det tværtimod været rimelig heftige sager, der har været fra hendes Twitter-konto. I kølvandet på, at man genåbnede den offentlige sektor, og Trump måtte give sig, skrev hun, at hun ville gerne lykkeønske nu afdøde George Herbert Walker Bush, fordi ja, nu var han ikke længere den største vatnisse, der havde været amerikansk præsident. Det var nu Donald Trump. Og i kølvandet derpå, jamen, der tweetede hun her, at hun stillede spørgsmål, der var en gåde. Hvordan brækker man næsen på Newt Gingrich, en af de få, som stadig trofast holder ved Trump? Hvorefter hun så skrev, svaret det er, at man sparker Donald Trump bag. Og så kan man sige, det er altså en kvinde, der tidligere har skrevet bogen In Trump We Trust, der nu hamrer og banker på ham. Og en kvinde, som i øvrigt også var ret tæt på Newt Gingrich, fordi hun var jo en del af STAR-undersøgelsen af Bill Clinton, som Newt Gingrich jo virkelig var primus motor på. Så altså, hun har jo virkelig været tæt på netop den her kerne. Hun er ikke bange for at sparke til de der hellige køer i det republikanske parti. Nej, og det er det, der er lidt interessant nu, fordi når man så begynder at skulle kigge lidt i krystalkuglen i forhold til 15. februar, og hvad sker der så derefter? Mm. Trump er en presset mand. Han kan ikke levere på det her løfte. Han kan ikke få det igennem kongressen. Han kan ikke få hverken Pelosi eller Schumer med på det her. Han kan dog nok heller få sit eget parti med, viste afstemningerne, før at man så genåbnede regeringen igen. Jo, han kan simpelthen ikke få sin egen med. Ikke hele vejen rundt, at de gør det, i hvert fald ikke med jubel. Nogle af dem gør det måske af partiloyalitet eller frygt for præsidentens reaktion. Men det her er ikke en vindersag på Capitol Hill. Og det vil sige, når han ikke kan få den igennem, hverken i senatet eller i huset, og man samtidig kan se, at han får så mange bank for baglandet, og folk som Ann Coulter hisser sig op, hvad gør han så? Mm. Altså, det er derfor, man stadig ikke kan afvise, at han kunne finde på at gøre det her med undtagelsestilstanden, for at kunne komme ud om kongressen, for på den façon at få et eller andet, der ligner en mur bygget. Han vil i hvert fald prøve. Så man skal ikke blive overrasket, hvis det ender med, at han går ned ad den vej. Fordi han er så meget trængt op i en krog nu, at der skal ske et eller andet drastisk, hvis han bare skal genvinde noget af det tabte. For lydnerne fra Washington er jo, at han er hamrende rasende. Han er så træt af måden, han bliver udstillet på. Han er så træt af den kritik, han får fra blandt andet sådan nogen som Ann Coulter. Han er træt af, at alle også dem, der har, mange af dem, der har været tæt på ham selv, Chris Christie her senest hos Colbert i The Late Show, siger, men præsidenten kvarede sig. Simpelthen kvarede sig. Det er Chris Christie, som har stået skulder ved skulder
med Trump undervejs i valgkampen, nogle gange på en lidt kikset måde, men ikke desto mindre stod han der. Og nu siger han så bare på rullekamera, jamen præsidenten har kvalet sig. Det er derfor, det bliver lidt interessant at se, hvad gør Trump nu, for han er jo ikke kendt for hverken at handle rationelt, eller noget, der ligner rationelt, slet ikke, når han bliver presset. Så er det som regel gerne en smule impulsivt, og måske nogle gange sådan lidt kort for hovedet. Og det kan man altså godt forestille sig i det her tilfælde her, fordi han ser jo fjernsyn mere end de fleste andre præsidenter, og han kan godt se, at det her bliver, der er ingen nuancer i udlægningen. Altså, de venstreorienterede medier har en fest, synes det er forrygende, at Schumer og Pelosi har trynet ham. De højreorienterede medier er skuffet over ham. Og det gør, der er nødt til at ske noget. Han er nødt til at prøve at ryste posen en gang til. Og hvordan han gør det må vi jo så vente og se til den 5. februar. Men jeg har svært ved at se, at de lander nogen aftale, der kan tilfredsstille både ham, Schumer og Pelosi inden den 5. februar. Det må jeg sige. Og det var jo så fredag, at Trump stod foran Det Hvide Hus i Rose Garden og fortalte, at nu var der altså landet en aftale, hvor han jo sagde, at jeg kunne have brugt det ultimative våben, altså simpelthen bruge af sine dekreter og så bygge den her mur, men det ville han ikke gøre for nuværende. Men den fredag, den var jo, man skulle tro, det var slemt nok for ham, men så tidlig morgen i Florida, i Fort Lauderdale, ja, der blev en af hans gode venner og tætte konfidenter igennem mange år. Mm-hmm. Roger Stone anholdt af FBI under meget på hør, eller meget på styr og for rullende kamera. Senere blev han så sat fri, Anders, og er nu ude på en rimelig heftig kaution, men altså i hvert fald på fri fod. Yeah. Han nægter sig skyldig i alle anklager, og det er jo nogle heftige anklager, han står overfor, men der er også nogen, der er udeladt af de der anklager, som nogen mener, at Robert Mueller's undersøgelseskommission eller hans advokater, måske vil bruge som pression til ham og sige, at vi kunne godt sigte dig for det her også, men hvis du nu slipper for det, for fængslet, fordi det kunne jo ende med fængsel for livstid på en mand på 66 år, som har mange børnebørn, han er glad for, så kunne du, hvis du fortalte lidt om præsidenten, så kunne du være, at du kunne slippe. Altså, det har vi set Michael Cohen bøje sig for. Yeah. Vi ved ikke, om Manafort kan finde på at bøje sig for det, eller om nogen af de andre. Vi ved ikke, hvad Papadopoulos har sagt om præsidenten. Michael i det hele Flynn. Michael Flynn, for den sags skyld. Altså, der er jo temmelig mange, der allerede nu sidder i hvad du plejer at kalde det, i et værelse med stive gardiner. Yeah. Ja. Som kan sige måske nogle grimme ting om præsidenten. Det kan Roger Stone også. Hvis du lige skal prøve at sætte ord på, hvor stor en skalp er det for Mueller at have sat Roger Stone ind i bogen også? Ej, det er vigtigt. Det er vigtigt at holde øje med det her, netop fordi det her er en af dem, der har været tæt på Trump. Måske i særdeleshed i den første del af valgkampen. Men også fordi Roger Stone er i søgelyset på grund af dels kontakten til WikiLeaks, og dels på grund af, hvad han har sagt, af hvad der viser sig at være løgne og usandheder i flere sammenhæng, hvor han er blevet afhørt under ed. Og hvis man lige tager WikiLeaks-delen først, det er jo interessant, fordi når man snakker om det her med, har der været russiske forbindelser mellem Trump og Rusland, jamen så er WikiLeaks centralt, fordi hvis man tænker tilbage på sommeren 2016, alle de her tusindvis af e-mails, som var blevet hacket fra DNC, altså fra den demokratiske nationalkomité, som blev offentliggjort lige op til konvent startede i Philadelphia, de kom fra WikiLeaks. Mm. Det var WikiLeaks, der offentliggjorde dem. Sidenhen er der ganske, ganske meget, der tyder på, at det var russerne, som havde hacket, og det så blev offentliggjort via WikiLeaks. Mm. Meget tyder på, det er jo for noget, det sigtelsen også har fokus på, at Roger Stone har haft kontakt med WikiLeaks på det tidspunkt. Ja. Det er alvorligt. Det er meget alvorligt. Og det er klart, det er jo selvfølgelig medvirkende til også igen det her spørgsmål om, hvad er det, der har været kontakt, og på hvilket niveau, hvor mange har været involveret. Mm. Den anden del, det er det her med, at han både har løjet under ed, og der er også noget, der tyder på, at han har forsøgt at prøve at påvirke andre, der skulle aflægge forklaringer, således at de vil måske gøre og sige noget andet, end der ellers måske er sandheden. Grunden til, det er interessant og alvorligt for Roger Stone og implicit også for Trump, det er, at det begynder at smage af obstruction of justice. Altså, at man lyver under ed, det i sig selv
obstruction of justice, men punkt to, hvis du ordentligt også prøver at påvirke andre vidner, altså så begynder det også lidt at smage af cover up. Altså, vi er ude i sammenligninger med Watergate. Ja. Hvem har sagt hvad, hvem har løjet, hvem prøver at skjule noget, hvem prøver at dække sig selv af osv. Mm. Det er alvorligt. Man kan sige, ja, Roger Stone er en spøjs karakter, og han har en noget særpræget holdning til moral, etik og den slags. Men omvendt, så er Roger Stone altså også en mand, som sagt har været tæt på Trump gennem mange år. Altså, hvis man ser en i øvrigt ganske udmærket dokumentar, der ligger på Netflix, der hedder Get Me Roger Stone. Den kan vi begge to varme anbefale. Den kan vi bestemt anbefale. Meget interessant. Ja. Og den viser lige præcis det her med, at det her det er en mand, som må sige sig en af hovedarkitekterne bag ideen om, at Donald Trump en dag skulle være amerikansk præsident. Mm. Og en, som Trump har lyttet til gennem mange år. Helt tilbage fra en gang i midt i 80'erne. Helt tilbage dengang fra. Og op igennem både 90'erne, 0'erne, og så indtil han så til sidst lancerede kandidaturet i 2015, og efterfølgende brugte ham som rådgiver. Det er bare interessant, fordi vi bliver ved med at se den ene efter den anden af dem, der har været tæt på Trump, ryge fedtefadet. Altså, det er jo ikke småting, Roger Stone er anklaget for nu. Det er virkelig ikke småting. Altså, det er lidt på samme façon. Det er ikke småting med Michael Flynn, det er ikke småting med Michael Cohen, det er ikke småting med Paul Manafort. Det vil sige, det er altså de mennesker her igen. Det er ikke mange mennesker, der har været sat på Trump, men alle dem forløbige, som har været omkring Trump-kampagnen, altså i den inderste cirkel, og som så nu har været undersøgt af Robert Mueller, de er alle sammen ind med nogle heftige anklageskrifter imod sig. Og man kan sige, hvis både Jared Kushner, Don Jr. og eventuelt også Trump selv sidder med lidt svedige håndflader, så forstår man det godt, fordi det begynder at spidse til det her. Der går mange forskellige meldinger lige nu om, hvorvidt Mueller snart er færdig med sine undersøgelser, eller om der er mere tilbage. Jeg tror ikke, det slutter lige de første par uger. Nej, fordi acting attorney general Whitaker var ude og sige, det var ikke længe, så får vi en rapport, ja, det og så kan alle gisnerierne begynde, hvor meget rapporten får vi at se. Jeg så Mitch McConnell var ude og sige, så meget er muligt, at rapporten skal frem for lyset. Men man er jo skide bange for, undskyld mit danske, at der er nogen, der simpelthen prøver at sætte en tus på, og så bliver der nogle ting, som bliver slettet af rapporten. Ja. Hvad kan man, hvis man sidder over i demokraterne, altså hos Pelosi og de andre, hvad kan de gøre for at sikre, at så meget af rapporten kommer ud, og at alt, hvad Mueller måske har undersøgt, kan komme ud? Ja, det kan de gøre. Der er nogle forskellige juridiske greb, de kan gøre brug af. Der er også nogle forskellige måder, man gennem komiteerne kan lægge pres på osv. Men det er bare interessant, fordi hvis man ser Whitaker, så ham, der er fungerende justitsminister lige nu, hvis man ser ham på talerstolen, hvor han snakker om det her. Mm. Altså, det er godt nok en mand i, altså sige, han har det ikke rart. Nej. Tværtimod, det er ret tydeligt at se, at han godt er klar over, at det her, det er noget skidt. Og han frygter indholdet af den her rapport. Mm. Ikke fordi han har noget, som sådan at være bekymret for. Han er ikke i klemme. Han har ikke været en del af Trump-kampagnen osv. Men han ved godt, at det her, det bliver noget. Det bliver noget farligt stads for den amerikanske præsident. Mm. Så vi må se, altså det kommer tættere og tættere på afslutningen af gode grunde jo, men det er endnu en af de større fisk, der nu er på krogen og i Mueller's net, og det er det kan godt være, at han prøvede at give udtryk for, at han synes det var lidt sjovt, og han overhovedet ikke ville høre tale om nogen som helst af anklagepunkterne, da han kom ud, Roger Stone også lige sendte en hilsen til sin gamle helt Richard Nixon, da han kom ud. Ja, lige præcis. I'm not a crook. Ja, ja. Ja. Det tror jeg ikke lige, det var Richard Nixon, jeg ville lave referencer til i den her kontekst. Hvis men det er Roger Stone jo helt, helt unik. Ja, ja, ja. Med tatovering af Nixon på ryggen. Ja, ja. Jeg tror muligvis, han er den eneste i verden, der har det. Jeg ved ikke. Men og når selv Nixons gamle kampagne var ude at undsige ham på Twitter med at sige, ja, vi vil lige huske jer på, at Roger Stone var jo altså ikke ansat under Nixon. Han var 16 år, da Nixon blev valgt, og 20 år, da han blev genvalgt. Han var en frivillig i kampagnen osv. Men Roger Stone har været god til at frame sig, og som nærmest sådan en af Nixons uægte sønner. Ikke? Jeg vil sige, når man bliver undsagt af Nixons folk, så skal man måske til at overveje, om, om man skulle stramme bardunerne en lille smule. Så det er klart, det er spændende at se,
hvad Mueller kan få ham med på i forhold til aftaler, og hvor meget han vil fortælle, og hvor alvorligt det bliver. Vi har jo set tidligere, at når han har været i juridiske problemer, og han ret hurtigt er gået med på samarbejdsaftaler, det kan man da godt forestille sig her, fordi som du nævnte før, man har, han har udsigt til, til at tilbringe resten af livet i spjældet, hvis han bliver, hvis han for alvor bliver dømt for det her. Ja. Så lad os se, men det er helt sikkert noget, som bør bekymre Trump, og som sikkert også gør det. Selvom de prøver fra Det Hvide Hus side at distancere sig, og sige, nej, det har slet ikke noget med Donald Trump at gøre. Jo, det kan du godt nok tro, det har, men det skal de sige. Og vi skal også sige, at vi skal videre, fordi vi skal lige runde her, vi har ikke så lang tid tilbage, Anders, vi skal lige hurtigt runde kandidatfeltet for 2020 hos demokraterne, men også midt imellem, fordi at Howard Schultz, tidligere CEO og manden, der startede Starbucks i sin tid, som jo vist nok er god for lidt mere end drikkepenge, han har sagt, at han måske stiller op som uafhængig kandidat. Ja. Og det, han har jo selvfølgelig ikke en jordisk, sandsynligvis ikke en jordisk chance for at blive valgt, men hvis han stiller op og laver en kampagne, så kan han gøre skade på hvem? Ja, på demokraterne først og fremmest, og det er også derfor, der er ikke rigtig nogen andre end Howard Schultz, der synes, det her er en god idé. Nej. Altså tværtimod er kritikken havlet ned over ham fra mange forskellige sider, og der er også, jeg så den anden dag et klip med ham, hvor han sidder på en scene og ved at blive interviewet, og der er en eller anden, der råber af ham, at han skal holde op med at hjælpe med at få Trump genvalgt. Ja. Fordi det er selvfølgelig den bekymring, man sidder med som almindelig demokrat, er lige præcis det her med, kan han tage nogle stemmer fra hvem, der så end bliver deres rigtige nominerede, hvis han kører videre ud af den her independent tangent. Ja, hvordan kan han det? Prøv lige at forklare det. Jamen, det kan han jo gøre ved, for eksempel, vi så, der er et par eksempler, men det vigtigste eksempel at tage, det går nok ikke demokratiske stemmer, men republikanske stemmer, men det var der skete i 92, hvor George H.W. Bush jo var op mod Clinton, og stod til en klar sejr. Altså Bill Clinton fik 43% af stemmerne. Under normale omstændigheder, når du har fået 43% af stemmerne, så betød det, at du har fået én på lampen. Ja. Alligevel betød det, at Bill Clinton blev præsident, fordi Ross Perot, som var den uafhængige tredje kandidat, havde taget næsten 19% af stemmerne, som egentlig primært skulle være gået til Bush Senior, som dermed stod tilbage med cirka 38% af stemmerne, og dermed tabte sit genvalg. Der er også demokrater, som stadigvæk ønsker Ralph Nader hen, hvor peberet gror, efter at han i 2000 stillede op og tog nogle stemmer i det her historisk tætte valg mellem Gore og Bush. Mm. Altså husk på, det var ikke mere end 527 stemmer i Florida. Som var nede i Florida, hvor Roger Stone lige på sin, bor. Det er sådan en helt anden historie. Det er en helt anden historie. Men det er bare for at sige, det kan blive lidt bøvlet for demokraterne, hvis han kører videre. Lad os nu se. Ja. Det kan lige så godt være en forhenværende, som lige trænger til et ego-boost. Og når han kan se, hvor mange tæsk det her det får, så kan det også godt være, at han måske tænker, det må jeg hellere lade være med. Mm. Og punkt tre, det er så også lige det. Jeg har meget svært ved at se for mig, at amerikanerne i al almindelighed skulle have appetit, altså andet end dem, der i forvejen synes, Trump er forrygende. Men jeg er svært ved at se, at alle dem, der ikke synes, Trump er forrygende, synes, at måden at slå Trump er ved at stille en anden ældre forretningsmand op imod ham. Det kan jeg simpelthen ikke forestille mig. Ja. Så jeg tror ikke, vi kommer til at bruge ret meget mere tid på Howard Schultz, men lige nu fylder han en lille smule. Og så skal vi selvfølgelig også lige snakke ganske hurtigt. Kamala Harris havde sit første town hall meeting i mandags, Iowa, som blev sendt på live TV, og det var ikke, altså i sig selv, er det jo ikke usædvanligt, man gør det, men det blev sendt live, og altså slog det så alle CNN's seerrekorder for sådan et town hall format. Det er lidt interessant, fordi der er en hype i gang lige nu omkring Harris' kandidatur. Altså hun havde jo sit store lanceringsrally i Oakland i søndags, og så fulgte det her town hall i Des Moines dagen efter, altså i mandags. Mm. Det er interessant at se, at hun også nu for alvor stiger i meningsmålingerne. Og altså, vi har snakket om hende i tidligere programmer, og jeg anser stadig, at hende som værende blandt favoritterne til at vinde nomineringen. Mm. Og man kan sige, der er i hvert fald noget indtil videre, der kunne tyde på, at hun har så god kort på hånden, som det lignede. Modsat
må jeg bare lige på falderæbet, det er ikke fordi, vi skal bruge mere end 30 sekunder på det, men modsat Tulsi Gabbard, som jo er kongresmedlem fra Hawaii, og som for et par uger siden sagde i et interview med Van Jones på CNN, at hun havde også tænkt sig at stille op til præsidentvalget. Hun er en af Bernie Sanders' løjtnanter tilbage i 16-valgkampen. Der er forlydnerne jo nu, at hendes kandidatur nærmest allerede kollapsede, inden det reelt set er kommet i gang. At kampagnechefen er ved at gå, og at hendes stab vidste ikke engang, hun havde tænkt sig at offentliggøre kandidaturet, da hun gjorde det. Hun er ravet uklar med forskellige magtfaktorer hjemme på Hawaii, blandt andet en af de siddende senatorer, er meget, meget vred på hende osv. Det er bare for at sige, det her er altså også et ræs, hvor det kan godt være, at vi kommer til så mange kandidaturer, men der kan altså også være nogle af dem, der nærmest går op i røg, inden de overhovedet er gået i gang. Mm. Eller også så holder de et par måneder, og så fader det ud igen. Ja. Det, altså, vi har snakket om i tidligere programmer, og kommer også til at gøre det i de kommende, at der kommer til at være rigtig, rigtig mange kandidater. Men ja, hvornår der vil være flest, det er nok snarere her i løbet af 19. Fordi at lige så mange kandidater, som der er i midten af 19, som der er, når vi når til starten af 20, det er jeg helt sikker på, at der ikke er tilfældet. Altså, de kommer til at ryge igen, nogle af dem. Men lige nu, så er der en masse, der tænker, jeg prøver lige. Tulsi Gabbard gav det et skud, men det ser ud som om, at det var så også, hvad det kunne blive til. Det var krudtet var vådt, som man siger. Ja. Anders, så skal vi også lige vende noget, som var meget stort for os, og forhåbentlig også for alle dem, som var, alle de mange, der var på Bremen. I mandags Bremen Teateret indtog vi jo med vores show her, som vi har lidt billeder af her, venligst leveret af Andreas Sune Hansen, som tog lidt video for os. Vi havde jo en dejlig og hyggelig og sjov og spændende aften inde på Bremen. Det var en fest. Og hvis du blev sådan en aften spurgt af din onkel over for Jylland, hvordan var det nu, Anders, det der Bremen Teater? Hvordan husker du tilbage på det? Jamen, så vil jeg da sige, at det var en forrygende aften. Jeg synes, det var fedt at se både så mange mennesker, der havde lyst til at være med blandt publikum og være med til at til at sætte fokus på Obama og på bogen, som vi også kom omkring fra mange forskellige vinkler. Det var fedt at se så mange af bidragyderne på scenen. Mm. Vi havde 12 af bidragyderne med, og det var virkelig gode indlæg, de kom med. Og så synes jeg altså også, det er værd lige at fremhæve de musikalske elementer. Altså både da Johannes Langkilde og Ivar Grove opførte Amazing Grace, og så må jeg altså lige let på hatten for Good Hope gospelkoret, som vi havde med os hele aften, som sang flere gange. Mm. Der vil sige, der fik jeg godt nok kuldegysninger. Både da de åbnede ballet med at synge He's Alright, den vi også har linket til nogle gange op til showet, men også da de rundede af med en gospeludgave af We Shall Overcome, der stod jeg godt nok ude på siden af scenen og tænkte, Det er ret fantastisk, det her. Så det er vel nogenlunde det, tror jeg vil sige til min onkel i Jylland. Hvis du har sådan en. Altså. Den ene onkel, jeg har i Jylland, ja. Han får den historie. Ja. Så det var altså vores mandag aften. Tænk, at man kan opleve det i januar måned og have sådan en fantastisk aften. Og igen, tusind tak for alle jer, der dukkede op og var med til at gøre aften specielt. Tusind tak til alle bidragsyderne, som kom og brugte den aften sammen med os. Til Grove Langkilde for den fantastiske sang, som Anders er også inde på. Og selvfølgelig til koret Good Hope for deres tre smukke sange fra scenen. Så det var altså, ja, det var også en aften, jeg har skrevet min skrabbog, som egentlig er bedre. Vi når ikke mere i den her omgang af Morgen i Amerika, men det bedste er at kunne sige, det er, at vi er tilbage igen næste uge. Tak for nu. På gensyn.